Den næste, jeg gerne vil byde velkommen her til ølkassen, er Cassandra Lønborg fra Københavns Universitet. Hun har nemlig stået sin tale sammen med Emil Olsen. Giv hende en rigtig hjertelig velkommen. Hej, mit navn er Cassandra. Jeg er kandidatstuderende i psykologi, og jeg har stået den her tale sammen med Emil Olsen. Ja, og så har jeg senfølger fra en hjernehospital. Emil han er kørestolsbruger, og så er han konsulent for mennesker med handicap. Og jeg kan desværre ikke lige være med i dag, men jeg har taget sit kort og nogle brochurer med, som ligger derovre. Den her tale den tager udgangspunkt i en tekst, Emil har skrevet, og som vi fælles er ved at udforske i en forskningsartikel. I efteråret 2023, der startede bevægelsen Undskyld, vi er her. Her blev skrevet en masse opslag, hvor mennesker med handicap og deres pårørende ironisk blandt andet sagde, undskyld, at jeg koster min kommune for mange penge, undskyld, at jeg er her. I dag der er det 2025, og som Emil siger, hvorfor er det stadig nødvendigt i 2025? Vi skriver 2025, men alligevel skal vi bruge kampagner som Undskyld, vi er her. En kampagne, der burde være overflødig i et velfærdssamfund. Hvordan kan det være, at vi i et samfund som det danske, der bryster sig af lighed, rettigheder og fællesskab, stadig skal tigge om at blive set? Og det har vi så et ønske om i dag, at gøre opmærksom på handicap. Og som Emil netop skriver i hans tekst, handicap det er ikke et valg eller en fejl. Det at leve med handicap er ikke en identitet, man tager på sig for at få opmærksomhed. Det er ikke noget, man vælger, og det er ikke noget, man kan lukke øjnene for. For nogle er det medfødt, for andre kommer det i løbet af livet, gennem sygdom, ulykker og alderdom. Det er en del af den menneskelige erfaring, og det betyder også, at handicappolitik ikke er et minoritetsspørgsmål, men et fælles anliggende for os alle. Så når Emil også her peger på handicap som et fælles anliggende, så er det altså betydning for os alle. Og derfor er det også helt centralt, at handicap ikke bliver behandlet som et problem, der skal løses, men som en del af befolkningen, med plads, respekt og lige rettigheder. Det er ikke os, der lever med handicap, der skal tilpasse os samfundet. Det er samfundet, der skal tage ansvar for at inkludere os. Og derfor vil vi gerne pege på, hvordan det at tænke handicap som erfaring og et fælles anliggende kan åbne op for nye måder at forstå handicap. Det at tænke handicap som en erfaring, det åbner op for nye måder, hvor vi kan inddrage handicap i praksis, at vi kan udfordre tanken om, hvad er normalt, samt den måde, som handicap bliver problematiseret som et problem og som en udgift. Vi tror på, at et andet samfund er muligt, hvor handicapperspektiver tænkes ind, når der skal laves aktiviteter, lovgivning og andet. En måde, hvor mennesker med handicap kan deltage, bidrage og aktivt byde ind. Så jer, der lytter med, hvad vil I gøre næste gang, I laver en aktivitet? Hvordan kan den blive mere omsorgsfuld, så flere kan deltage?